Hej, og velkommen til Milou og Karolines blog. Okay, blog nu. Det var en fucking video om, hvordan vi har det. Okay, det er den 28. januar, Og fredag. klokken er præcis 20 minutter i 10. Nej, den er lige præcis 21:39. Nej, ikke lige præcis, for lige om det er sådan 20 i. Okay, nej, om 41. Okay, vi venter lige 20 sekunder. Okay. Et kvarter i sekunder. Hvad hedder det? 15 sekunder? 10 sekunder! Nej, 10 sekunder. Fuck det. 5, 4, 3, 2, 1. Og den er præcis 20 i! Den er præcis 20 i nu. Okay. Så, Nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan vores dag er gået. altså, jeg har lige lavet chinchilla. Ja, det fortæller vi senere. Ja, Ikke? det kind of Okay. Mig og Line og Rose. Vi skulle jo holde på McDonald's og til hiphop sammen med Karoline, Helene og Olivia. Yeah. Og da vi så Ikke at jeg ikke elsker Helene, hende kan jeg også godt lide. da vi så kom på McDonald's, der havde Karoline sagt, at de var millionærer. Så da vi kommer, der er der ingen penge. Så jeg bliver nødt til at gå rundt og tjekke. Ej. Du tjekkede ikke en skid. Du samlede bare for alle andre. Mikkel Hansen scorede! Yeah! Vi ser håndbold. Vi snakker lige om vores blog. Undskyld. Og så er mig og Olivia, vi har lige købt en McFlurry. Og så skulle vi så hen til fitnesskirke. I punkt. Ja, og så skulle vi så over vejen, og så kunne vi kun nå at komme halvdelen over vejen, fordi så kom der nogle andre biler. Så vi stod lige midt på vejen og spiste McFlurry i sådan cirka 30 sekunder, indtil så kom en bil, der stoppede og sagde, at vi skulle gå over. Jeg fik lige en vibe. Nej, det gjorde jeg. Jeg fik lige en vibre i røven. Det er Daniel. Hej Daniel. Så ser den her, så lige hej. Hej Daniel. Okay. Kedelig. Og så Du synes ikke, man lige må være rødhåret. Så er det, vi skulle... Det er en type. Så er det, vi skulle... Vi skal på noget. Nej, vi skal lige fortælle vores... Den der. Ja, okay. Vi prøver lige noget. Hvor vi nede Okay. Og så da vi så skulle hjem, der tog vi toget, og der sprang Karoline min ballon, som jeg havde. Først så sprang min, og så sprang Malus. Ja. Og så... Så jeg på vej hjem, der var jeg også på McDonald's, fordi Olivia, hun havde lige fundet 100 kroner. Ja. Og så fik jeg en chicken junior, for jeg vil blive halv vegetar. Siger jeg til mig selv, når jeg vil have en chicken junior. Nå ja, okay. Men så kom vi så hjem, og så skulle vi spise, og så... Og så spiser jeg næsten ikke noget, fordi jeg ikke er sulten, og jeg kan ikke lide at spise foran andre. Det kan jeg heller ikke. Det kan jeg heller ikke. Nå, du kender dem. Ja, Du ved ikke, om at spise foran folk, jeg alligevel. kender. Altså, okay. Der kender jeg, så der kan jeg så ikke sidde foran, fordi de andre var der. Det ved jeg godt. Tryk på fuglen! Okay, fuglen. No. Yes. Okay, og så skulle Karoline så prøve at fange chinchillaer. Det kan du også se i nogle af alle vores andre videoer. Altså, jeg skulle prøve at fange chinchilla, det gik ikke så godt. Og det kan du også se i nogle af vores andre videoer. Og Jeg tror, vi lægger det her på YouTube. Ja, det gør jeg på YouTube. Og så kommer der også en masse billeder. Vi laver også sådan en video, hvor man kan se alt sammen. Og der skal være noget musik i, og det må I gerne skrive i kommentaren. Ja, I skal lige skrive, hvad for en sang vi skal i. Sådan en underlig sang. Så når vi bærer og henter lortet. Hopper! Ja, vi synger la la la. Jeg er tårndøv. Okay, super duper. Hvad har vi ellers lavet, Karoline? Så har vi set håndbold, og lige nu så står det 19-18. Og fordi at Vandin lige tager et kongeskud straffe for en eller anden spade fra Spanien. Ja. Og så er der lige de lækre træner. Jeg kan godt lide Ulrik Wilbæk. Han er mega fræk. Ja, han er virkelig. Har I set ham i sådan nogle buner underbukser? Ej, det har jeg heller ikke. Jeg kan bare lige forestille mig det. Ad. I kan også se nogle andre billeder, hvor Malou har stivert. Det er inde på min Facebook-profil. Jepsi. De kommer også ind senere. Senere. Vi kan også lave en blog. Ej, skal vi ikke lave en blog? Det kan vi sgu da ikke finde ud af. Det kan vi sgu da godt. Nej, vi kan da. Okay, men i hvert fald, vi vil lige slutte af med den her. Hej. Total postkort-style, det her. Stop det. See you later, bitches.